Den er 10 minutter af. Så vi beviser kosinusrelationerne. Kosinusrelationerne. Og sætningen, den jo lavet trekant A, B, C, hvad en vilkårlig trekant. Jo, hvor det så gælder, at A i enden lige med B i enden plus C i enden minus 2 gange B gange C gange kosinus til vinkel A. Og beviser for det her skal vi under. Jo, så der er faktisk to tilfælde. Der er tilfælde 1, hvor at højden er inde i trekanten. Og så er der tilfælde 2, hvor højden den er udenfor. Jeg vil starte med at vise toeren, fordi den er sværest, og hvis jeg laver fejl i den, skal jeg starte forfra, og sådan komme alt for langt tilbage. Så nu gør vi. Ja, det skriver jeg faktisk gerne noget. Så for den første her, der tegner vi trekant ABC. Den ser sådan her ud. Det er det højde. Så går vi H, og så det her, det bliver A, B, C, så til siderne. Det her, det er B. Og så den her, hele den her side, den her stykke her kalder vi for X. Se den her side med C plus X. Og så for den her, der har vi, det er det punkt D herovre. Så har vi to retvinklede trekanter nu. Trekant B, C, D. B, C, D. Og for den der gælder, fordi det er en retvinklet trekant Pythagoras. Og det gør A i enden, det er lige med H i enden, plus C plus X i enden. Og der isolerer vi til H. Det får vi først at vide efter, hvorfor vi gør A i enden minus C plus X i anden. Vi løser den kvadratsætning senere. Vi tager den første og så er trekant A, C og D. Der gælder det samme, fordi det er retvinklet trekant, at vi kan sige B, som står her. B i enden lige med X i enden, nej, så H i enden, H i enden plus X i enden. Så isolerer vi igen til H, det er så H i enden lige med B i enden minus X i enden. Og for den her trekant, der kan vi også sige cos, og så vinklen, den finder vi, fordi vi ved det her vinkel A, og vi vil gerne finde vinklen herover i den mindre. Og fordi vi ved, at hele den her halvcirkel, den er 180 grader, så skal den her over på den anden side af A være 180 grader minus A, så det skriver vi ind i kosinus. 180 minus A. Og det her, fordi det er retvinklet trekant, så gælder kosinus, sinus og tangents. Så kosinus til en vinkel, det er lige med hosliggende kateten og hypotenusen. Der skriver vi vores nummeren cos 180 minus A. Det er lige med den hosliggende her, som er X, over hypotenusen, som er B. Så isolerer vi X, så det bliver X lige med cos 180 minus A lige med gange B. Okay, så har vi den. Og nu, da vi har to udtryk for H i enden, så kan vi sætte dem sammen. Hvor den første, der har vi her A i anden, det er A i anden minus C plus X i anden. Og det er lige med den her som B i anden minus X i anden. Så løser vi den her kvadratsætning. Så det bliver A i anden, og så minus, fordi det er plus
så er den første variation af den. Så c i anden plus x i anden plus 2cx. Og fordi der er minus foran, så bliver det hele til minus. Så a i anden minus c i anden minus x i anden minus 2cx. Og det er stadig lige med de her b i anden minus x i anden. Så fordi vi gerne vil have isoleret a i anden, fordi det er vores sætning, vi startede med, så rykker alt det her over på den anden side. Det går, at vi vil gøre det modsatte af det, fordi c i anden her, det er minus, så plusser vi det, så rykker det herover. Så ender vi op med a i anden lige med, fordi vi stadig har det herover, b i anden minus x i anden, og så plus c i anden, plus x i anden, plus 2cx. Jo, og så x'ene går ud med hinanden, så a i anden lige med b i anden, plus c i anden, plus 2cx. Nu begynder det at ligne noget, men oppe i vores sætning havde vi ikke nogen x'er, så vi skal fjerne den sidste x her. Og det har fundet et udtryk for x, altså x lige med cosinus til mængden 180 grader minus a gange b, så skifter det ud. Så a i anden lige med b i anden plus c i anden plus 2c, og så her plus 2 gange c gange cosinus, eller vi starter med at sige gange b. B gange cosinus til 180 grader minus a. Og så det her 180 grader minus a, vi hjælper enhedscirklen, så kan vi vise noget spændende med den. Så er der lige her cirklen med punkt i 0, 0 med radius på 1. Så har vi det, vi siger, at det her der er vinkel a. Og så hvis vi siger 180 grader minus vinkel a, så vi går 180 rundt, og så vinkel a tilbage, så kommer vi til at ende frem her med 180 vinkel a. Og så vi kan se, at cosinusværdien, den er præcis lige stor, men på den ene side er den minus. Derfor kan vi vise, at cosinus til 180 grader minus a, det er faktisk det samme som cosinus, eller minus cosinus til a. Og derfor kan vi ændre det her til at skrive op a i anden, en b i anden, plus c i anden, plus, så det er jo plus 2 gange c gange b gange minus cosinus til a. Og fordi det her minus bliver ganget med de andre, så hele det her led, det bliver ligesom til minus. Derved får vi a i anden, i med b i anden, plus c i anden, minus 2 gange c gange b gange cos til a. Så var det en sætning, vi startede med. Nu har vi vist det med toeren. Den er færdig. Så skal vi vise det for b'erne, som er lidt nemmere, hvor højt den er eller inde i den. Rykker vi lige herover. Så tegner vi igen. Tegner igen trekant. Tegn. Trekant A, B, C. Den har vi her. Og der er højden inde i. Der siger vi A herover. B, C. Så den her side, den bliver til C. Den bliver til A. Og den her bliver til B. Og den her side, der vi har højden i midten her på. Så det her punkt bliver til punkt D. På den her side, der har vi, der vil sige x. Så herover der er det b minus x. Fordi vi tager hele den lange minus den stykke, som vi ikke tæller med. Og jo, skal det. Så har vi to retvinklede trekanter her. Retvinklede trekant A, B, D. Der gælder det. Der kan bruge Pythagoras, så c i anden, det skal være lige med h i anden plus x i anden. Der isolerer vi h, så h i anden lige med c i anden minus x i anden. Og så tager vi for
Men her der har vi også, at cosinus til vinkel A, den er lige med, det er ikke, om du kan se herovre, det kan du godt, proslægtende katete over hypotenusen. Igen, fordi den er retvinklet trekant, så har vi cosinus, sinus, tangents. Og vi vælger at bruge cosinus her, fordi vi beviser cosinus-relationerne, så det er oplagt. Så putter vi vores egen tal om cosinus til vinkel A, bliver proslægtende, fordi det er x, over hypotenusen, som er c. Og så isolerer vi x. Så x er lige med cos til vinkel A gange med c. Så har vi et udtryk for x her. Ja. Og så for den anden trekant, trekant D, B, C, så skriver vi her. Der gælder det også, fordi en retvinklet trekant, at vi kan sige A i enden, ja, A i enden er lige med, kan vi se her, H i enden plus B minus X i enden. Og her der isolerer vi igen H, så H i enden er lige med A i enden minus B minus X i enden. Vi venter med at løse en kvadratsætning senere. Nu har vi igen to udtryk for H, og så forhåbentlig I kan få lidt plads hernede. Så er de her udtryk lige hinanden. Vi tager her A i anden minus den kvadratsætning, som er B minus X i anden er lige med C i anden minus X i anden. Okay, det vi så gør her, så løser vi kvadratsætningen. Så A i anden, så minus, det bliver så det der minus der, B i anden plus X i anden minus 2bx. Og så bliver der minus. Ja, fordi der er så et minus foran her, så bliver det hele vendt om. Så bliver A i enden, minus B i enden, minus X i enden, plus 2bx. Og det er så stadig lige med C i enden, minus X. Okay, det vi så gør, er fordi vi gerne vil isolere A, fordi som C i vores sætning, så er det A, der er lige med noget. Så vi siger A i enden, og så flytter vi alt det her over på den anden side, ved at gøre det modsat, hvad der står. Så A i enden, det er stadig lige med C i enden, minus X. X i anden, undskyld, der menes stod det derovre. X i anden, plus B i anden, plus X i anden, minus 2bx. Og så x'ene de går ud med hinanden, så det er A i anden lige med C i anden plus B i anden minus 2bx. Men så har vi stadig der x, som vi ikke har i besætningen. Men så heldigvis har vi et udtryk for x, som vi fandt før, som er cosinus til A gange med C. Så det skifter vi ud med. Så det bliver A i anden er lige med C i anden plus B i anden minus 2 gange B gange C gange cosinus til A, som den vi så også startede med. Så det er sådan en stor fedt firkant der. Tak.